Ja, det skal den også. Hen foran. Hallo, han har mildt mig ikke. Jo. Nå ja, for helvede, den der klap, der vi skal have. Og lige og nusser lidt. Ja. Og så at Jeg giver hende et altså så giver hun dig en 10, giver du hende en 10'er, og så måske forsvinder hun fra billedet, eller kommer ind igen, og splatter det. og så splatter det i hovedet på dig. Ja, men også. Så ser man bare den Prøv at lægge billedet frem på den. Så ser man bare pengene falde på bordet. Hvad vi skal gøre? Gå i gang. Forestil dig, prøv lige at gå lidt tilbage igen, Stine. Men lad være at filme. Kapow. Det er sådan noget. Ej, for satan, du.